Nej. Det gjorde du vel ikke? Hvad fanden har han gang i? Er du dum i hovedet? Prøv lige at tænke dig om. Prøv lige at bruge hjernen. Jeg er forvirret. Vred. Føler væmmelse. Jeg har bare lyst til at løbe væk. Jeg er chokeret. Jeg finder dum og lille. Jeg er næsten nærmest at flyve omkring mig. Chefen overfuser mig igen. Vil du ikke binde mit snørbånd? Det skal være den lille dreng. Ja, selvfølgelig. Jeg går ned i knæ og smiler op til ham. Han viser mig tillid. Jeg rækker ham ketchupen og fjerbolden. Kom, så går vi ud og træner med de andre. Jeg er fyldt med glæde. Udadvendthed. Og jeg er på ingen måde generet eller bange. Jeg stiller mig bare op foran små børn og får selv løs. Noget, som jeg aldrig havde troet, jeg kunne. Det giver mig glæde og viser mig respekt. De lytter til mig, når ingen andre tror på, at jeg kan.